Må jeg bede om jeres opmærksomhed? Og det betyder, at I skal holde kæft. Tak. Kære Claus, vi har tænkt og talt rigtig meget om, at vi skulle stille op med dig på din fødselsdag. Vi vidste jo, du ville beklage dig, hvis det ikke var originalt. Og du har jo frabedt dig, at du skulle spise noget klamt. Og det kan godt være, at andre mennesker ofte ser dig på den her måde. Oh yes! Claus style! Og derfor har vi søgt med lys og lygte, og vi fandt frem til, at siden du var sådan en bitch, så vil vi gerne have en fornøjelse at vise dig, hvordan vi ser dig, når du taler. Og derfor har vi lidt til dig, som du skal tage på i dag. Tag skoene af, så er det nemmere. Tag lige skoene af. Ja, det her. Hold kæft, tak så langt frem og Ja, det ligner sådan helt meget. Det tager 2,5 minutter, lige har fået tøj over. For 80'erne af. Jeg tror, det bliver nemmere for selv skulle gå. Ja. Ja, hør! Nej, vi skal tage det på. Kæft, det er det hjemme. Kæft, det er Claus, det minder noget sommer ude i Grusgrav svømme, mand. Måske lidt. Hvem er der bitch nu? Ja, jeg kan bære det her, Kenny. Ja, det skal Nej, ja, du kan være i det, ja. Kan du komme ned? Filmer du også? Janni, filmer du også? Det gør jeg. For en make-up eller? Vi pynter det hele. Jeg er glad for det. Jeg filmer godt helt sådan ud til sådan. Jeg er glad for det. Men det er fandme en ny look. Claus, du er lidt køn, du er. Lidt køn. Nej, jeg er ikke til at få lavet guldbjørn. Det der, det er fandme ikke i jævne. Ja. Ej. Hvad er det, jeg har på mit lag, hva'? Der er ikke meget gang i stejlen, det der i hvert fald. Fuldstændig på. Nej, Er det ubehageligt? Claus, det er noget Claus, det er op i dem op. og hiv lidt op i en husk. Nå. Så Claus, nu ser du jo dejligt smuk ud. Og siden det er din fødselsdag, så vil vi gerne have, at du skal synge en lille sang. Oh yes. Du har jo med, hvor god du er til at synge på jeres karaokeanlæg. Og derfor skal du vise os. Du skal vise os, hvad du er, og hvordan du ser verden. Han ligner bare
er en rigtig dårlig træningsring. Han er en dårlig træt. Du kender den, Claus. Du kender den. Claus Karina. I'm a big, big girl. Jeg er ikke søgt med. Åh, det var lidt. Prøv lige at tage tilbage, Chris. Der er lige forår. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave. Højere! But I do feel that I miss you much. Kom så. Miss you much. I can see the first leaves falling. It's all so yellow and nice. It's so very cold outside. Like the way I'm feeling inside. I'm a big, big girl in a big, big world. It's there if you leave me. I do feel that I will miss you so much. Miss you much. Er det hele sang? Nu kan du. Outside it's now raining, and tears are falling from my eyes. Why did it have to happen? All have to end. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I do feel that I do miss you much. Miss you much. I have your arms around me, oh, like fire. But when I open my eyes, you are gone. You are gone. I'm a big, big girl in a big, big world. Not a big, big if you leave me, but I do feel that I do will miss you much. Miss you much. Der bliver helt I'm a til big, big girl in a big, big world. If you leave me, but I do feel that I will miss you much. Miss you much. Oh, yes! Hey! Oh, yes! Claus, så bare lige nu, og lige Naja, godt sidst, jo. Så kommer lige sådan sidst.